efterfulgt af Jonna Christensen og Janni Kjærgaard til hest. Så kommer Sten Markusen her, og til sidst så har vi Anne Møller og Nadia Hosbund. Og det er således, at i hvert fald de 3 af kuskene her, nemlig Fritz Christensen og Jørgen Lambertsen og Sten Markusen, det er alle kuske, som har været med helt fra starten af Aalborg-kvadrillen. Og de kører med lidt forskellige vogntyper, men gennemgående præsentable vogne, som udstråler en vis elegance og en vis velhavenhed, kan man sige. Det var jo sådan, at des flottere når kører, des bedre var det. Det har jo ikke forandret sig. Nu er det bare med biler i stedet for. Men jeg synes, vi skal nyde synen her fra den nordjyske Aalborg-kvadrille, og vi nyder musikken samtidig, vi nyder opvisningen her. God fornøjelse. Vi har nu her nyt syn af disse dejlige 16 Aalborg-heste. Og nu kommer det en lidt sværere øvelse her.
store hånd her til Aalborg, det nordiske Aalborg Kvadrille. Forrest Henrik Jensen, Camille Børsen, Rikke Hjortnes. Så er det Fritz Christensen med hans spand, Jonna Christensen og Janne Kjærgaard. Og så har vi Jørgen Lambertsen med hans spand og Sten Markusen. Og til slut har vi her Anne Møller og Nadia Haslund. Og det er også rart at se, at der er bremser på de her køretøjer, det ser vi her. Stor tak, kuskene hilser af. Vi siger tak for en flot opvisning her til den nordiske Aalborg Kvadrille og sender dem ud på den sidste runde her, ført an af Henrik Jensen. Og vi vender sport igennem her. Tak til Henrik Jensen, Camille Børsen, Rikke Hjortnes, Fritz Christensen, Jonna Christensen, Janne Tavl, Jørgen Lambertsen, Anne Møller, Nadia Haslund, Sten Markusen.